Hej og velkommen til den her video om at dekorere et af mine strømpegræskar med decoupage. Og i den her video, der viser jeg, hvordan jeg laver serviettdecoupage. Og det første jeg gør, det er, at jeg maler min baggrund. Jeg dupper maling på, sådan så at den bliver maleret, fordi det er baggrunden på mit serviettmotiv. Og den her melering laver jeg over hele græskarret. Det overskydende maling, det tværer jeg af på et stykke underlagspapir. Og i det her tilfælde er det bagepapir. Min serviet er en trælagsserviet. Den skal jo så skilles ad, de to bagerste lag, de hvide lag, de skal tages af. Og når jeg skal have motivet ud, kan jeg gøre det på flere forskellige måder. Jeg kan klippe motivet ud med en saks, og så kan jeg klippe det rent med saksen. Jeg kan også tage en pensel, og i det her tilfælde så er det sådan en pensel med en vandbeholder. Og så tegner jeg et stykke fra mit motiv med den våde pensel. Sådan så at servietten bliver våd, og når det er tilstrækkeligt vådt, så kan jeg tage med mine fingre og hive det våde af. På den måde så får jeg en flosset kant, som ikke bliver svær at skjule på mit græskar, fordi kanten vil gå nemmere i et med baggrunden. Frem for at klippe motivet ud, så kan jeg også vælge helt fra start af at gøre kanten rundt om motivet våd, og så på den måde få mit motiv løsnet. Og hvis man for eksempel har en stor serviet med mange gode motiver, der er meget forskel på, hvordan servietter er bygget op. Der er også forskel på, hvor sjældne de er. Det her er jo en forholdsvis ny serviet. Forstået på den måde, at den er købt inden for de sidste 10 år. Så den kan man sikkert nok få flere af. Og det er også et stort kendt mærke. Men hvis man nu har en serviet med mange små motiver på, og man gerne vil bevare så meget som muligt til andre projekter, så synes jeg, det er en ekstra god idé at lave den her vandkant til at rive motivet løs med. Fordi så har hele servietten ude omkring hænger jo stadigvæk sammen. Jeg har så klippet i min serviet, så der er ikke så meget, der hænger sammen, men det kunne da godt være. Når motivet er løsnet, så kan man kigge på det og se, om man synes, man har fået fjernet nok i forhold til kanterne, eller om der skal fjernes mere. Og en anden lille detalje, man også skal tage hensyn til, det er, at det er en flad overflade, eller er det en rundet overflade, det skal på. I mit tilfælde, så er det jo en rundet overflade, og det betyder, at jeg helst gerne skal have lavet nogle indhak i min serviet, så jeg ligesom kan styre, hvor det er, den kommer til at folde og lægge sig over hinanden. Nu er det så til gengæld også en ru overflade, mit græskar har. Så når jeg laver små fejl, og det gør jeg, servietten får foldet sig over hinanden på steder, hvor at det ikke var meningen, den skulle folde sig over hinanden, så betyder det ikke helt så meget, som hvis det havde været en glat overflade. Så jeg vil sige, alt efter overfladens type, altså ro, glat, rundet, flad, skal man rense sit motiv for det, der er ude omkring. Nu renser jeg lige lidt mere her, men i virkeligheden så havde jeg ikke behøvet at tage mere af, andet end at jeg skulle lave nogle ligesom indhug, nogle, hvis det havde været med en saks, så skulle jeg klippe ind i motivet, sådan så at der ligesom
kom nogle naturlige steder, hvor jeg kunne lægge motivet over hinanden. En af grundene til, at jeg heller ikke behøvede at tage mere af, end jeg faktisk havde gjort, var, at jeg sørgede for at male min baggrund, så den svarede nogenlunde til den baggrund, der er på servietten. Har man ikke malet det på forhånd, så kan man jo male det efterfølgende. Så kan man også male lidt ind over servietten. Inden jeg limer min serviet på, så tester jeg lige, at den nu også har den rigtige størrelse i forhold til, hvor jeg gerne vil have den siddende. Og jeg lægger min serviet på den tørre overflade. Og så har jeg en stor, forholdsvis blød pensel, som jeg dypper i en limblanding, som i det her tilfælde består af nogenlunde lige store dele udendørs trælim og vand. Den udendørs trælim er ikke helt som lak, men det er meget tæt på. Den har nemlig den fordel, at den kan godt tåle at blive våd. Og derved så sparer jeg en arbejdsopgang. Og selvfølgelig, alt efter hvad jeg skal bruge mit græskar til, så kunne jeg jo så vælge efterfølgende at lakere det. Jeg har klippet alle mine motiver ud, og de to motiver er fra små servietter, det jeg har sat på, og det næste her. Og så har jeg et tredje motiv fra en større serviet, men nøjagtig samme motiv, bare i en større størrelse. For år tilbage, når jeg lavede servietdekupage, så gjorde jeg faktisk mit underlag vådt med lim og vand først, og så placerede jeg min serviet ned på. Og jeg må indrømme, at det gik rigtig tit meget galt. Og det var tit, at jeg fik fejlplaceret mit motiv, og det var tit, at servietten foldede undervejs, altså lavede folder hen over sig selv, som jeg ikke ville have, der skulle være der. Den her teknik er meget nemmere. Og jeg gør mig selvfølgelig umage med at få presset servietten ned i lamelrillerne på mit græskar. Men jeg skal jo selvfølgelig også hele tiden passe på, at jeg ikke får presset for hårdt eller for voldsomt og knuppet for mange gange hen over servietten, for så bliver den sart og går i stykker. Fra jeg lagde den første blomst på, og til jeg lagde den næste, der gik der faktisk et døgns tid. Jeg blev afbrudt i mit arbejde. Meget sjovt, der er jo andre ting end at sidde og lave hobbyting. Og nogle gange så kalder virkelighedens verden jo på en, og så må man jo ud i den. Så derfor har jeg den fordel nu, at jeg uden problemer kan røre ved den første blomst. Så det kan jeg faktisk godt anbefale, at hvis man skal dække en græskar helt med dekupage, jamen så sæt noget på. Det kunne for eksempel være dekorer halvdelen af græskarret og lad det ligge et døgns tid eller et par timer, sådan så overfladen er berøringstør og derved gør det lettere for sig selv, når man skal sætte det næste på. Det er smadret ærgerligt at have siddet og brugt lang tid først på at rense en serviet, altså frigøre motivet, og sætte det på, og så får man sværet servietten i stykker med sine fingre. Spild arbejde, og man bliver bare ærgerlig over det. Hvis du undervejs, eller når du er færdig med at se videoen, tænker, jeg kunne godt tænke mig at lave nøjagtigt det her motiv, og på den her måde, så skal jeg selvfølgelig nok sørge for, at alle materialerne står skrevet op på min blog, så det er nemt for dig at finde ud af,
hvad jeg har brugt. Og for min skyld er du velkommen til at lave en direkte copy and paste af materialelisten. Jeg synes, at mit græskar er rigtig flot, bare med blomstermotiven på. Men jeg synes også, at jeg vil spice den lidt op, gøre den lidt mere spændende. Og servietten har jo den her fine, grønne kant med guld. Og den kan jeg faktisk rigtig godt lide. Og jeg vil gerne bruge den her kant på mit græskar. Så jeg vælger at klippe kanterne af servietterne. Og så lægger jeg dem på i rillerne og på stilken. Og som du kan se, så er det faktisk en lidt klodset start, jeg laver for mig selv. Fordi jeg fortsætter med den store pensel. Og godt nok er det da meget smart, at den har det der lange stykke. Men når jeg skal sætte strimlen på til at starte med, er det slet ikke smart. Fordi jeg er nødt til at bruge mine fingre. Og som du sikkert lige så, så fik jeg også ødelagt den ene strimmel. Så det er ikke altid, at hjernen fungerer, når man sidder og er kreativ. Og for mit vedkommende, så slår den helt fra nogle gange, når jeg har besluttet mig for, hvad det er, jeg skal lave. Og så starter videokameraet. For så glemmer jeg at tænke praktisk og tænker mere, kameraet kører, jeg skal se og få det her gjort. Så jeg vælger at tage en mindre pensel og en blødere pensel, og med den kan jeg faktisk meget bedre styre mine tynde servietstrimler. Teknikken, jeg bruger, er den samme, som da jeg lagde mine blomstermotiver på. Jeg tager min tørre serviet, lægger oven på græskarret, og så putter jeg lim ovenpå. Og når jeg skal ordne stilken, som jeg er i gang med her, jamen så snor jeg stille og roligt min strimmel op af græskarstilken. Og oppe på tutten, der kunne jeg godt bare lade den være fri, fordi i virkelighedens verden, så er græskarren jo skåret af der. Men jeg synes, at den hele skal være dækket, så jeg tager de der små stumper, jeg har liggende ved siden af, og pakker tutten ind også. Og lige præcis oppe på tutten eller spidsen, der behøver det ikke at være specielt nøjagtigt. For det første, så er det meget bulet der, og for det andet, så går det på kryds og tværs i forhold til resten af stilken. Min græskar er ved at være færdig, og jeg er rigtig godt tilfreds med resultatet. Jeg håber, at du kunne lide den her video, og hvis du kunne, at du vil give den en finger op, altså en like, at du vender tilbage og har lyst til at se flere videoer, bliver abonnent, og så håber jeg, i den grad, at jeg har inspireret dig til selv at være kreativ. Ha' det rigtig godt, og på kreativ gensyn. Hej hej.